Hej, velkommen til What to Do. Jeg hedder Mette. Efter 17 år som motellejer har jeg solgt mit motel. For inden da var jeg 3 år som hotelchef på Schackenborg Slotskro. Så 20 års erfaring i branchen her, som jeg er dybt passioneret for og brænder for. Derfor har jeg startet What to Do, hvor jeg kommer ud som hemmelig gæst på dit hotel. Jeg identificerer fejl og mangler. Jeg ser på det, der er godt. Besøget, overnatningen, munder ud i en rapport, hvor du kan opnå bedre kundetilfredshed, da vi ved, at der stilles større og større krav til os i branchen her. Du tænker nok, hvad koster det? Din investering i det her er overnatningen, min investering er rapporten. Når du har rapporten, vil jeg selvfølgelig gerne være behjælpelig, hvis der skal personaletræning til, nye arbejdsgange, nye processer, nye rutiner. Står du og kan se mig i en helt anden sammenhæng i din virksomhed, ring til mig eller send mig en mail. Jeg glæder mig til at komme ud og overnatte på dit sted. Vi ses. Hej. Velkommen til What to Do. Det er Mette.